Hvad så er det så? Og velkommen til den her video. Ja, vi gør det for dig. Og vi spiller Bed Wars. Ja. Og vi er hvid. Er det grå? Hvid. Du ser den? Okay, tjekker lige. Det var lige der ud. Ja, vi er hvid. Du skal lige se. Ja, men vi vil i hvert fald spille Bed Wars i dag. Og det håber vi, I får en masse af hygge ud af. Hygge hejsa. Hygge hejsa. Vi får banen med basketball. Skal vi gå op og spille basketball? Ja, med fireballs. Ja, hvad er det så, vi fireball? Ja. Jeg køber chain armor. Og så... Ja. Min arm. Vi skal ikke sørge lige for, at vi skal tænke. Så gør vi det, og vi spiller en basketball. Vi laver noget under tirsdag, faktisk. Altså med mindre. Og så når man lige dunker ud. Ja, det er det. Pink er allerede inde i det, men jeg har et chain armor, så jeg kan fast over det med at bare. Har du et iron sword? Okay, Aqua er blokket sig over til os. Jeg har ikke næsten råd til fireball. Ja! Jeg har købet af for dyrt. Nej, okay, han virkede. Han tjekker kortspil. Ja, så vi hopper ind i næste spil. Så det ses vi bare der. Så tilbage! Juvini! Og den rooftop igen, og hvad? Hvilke forslag har du for? Okay, vi får en park. Men nu må det der ikke ske igen, med folk. Og nu er det du beskytter sengen. Surprise! Ej, prøv at se. Det var sjovt. Prøv at kigge ind i min hjerne. Du har ikke en stor en. Du har heller ikke en stor en. Okay, jeg køber lige... du beskytter sengen, jeg blokker sengen til diamant. Hvad med din... Hvorfor har du købt det eller iron sword? Hvorfor så er det smart, at du køber de ting her i dispenser? Det er godt trick til jer derude. Ja, hvis du spiller rooftop, så gem altid jeres ting i dispenser. Herude. Nej, stop, Frederik. Ikke spil. Jeg beskytter lige det. Okay. Du står bare her i jorden og får gode ting. Jeg har fået det gode. På server. Du ved godt, at man starter ud med sit farveleder, men så starter man først ud med sin læderkat, så har han aqua efficiency. Jeg tror med det er fint. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Nu har jeg skal lige købe sharpness. Så vi gør det. Og så vender vi lige hurtigt tilbage, når vi stacket op. Så har vi tilbage. Efter en rimelig lang pause, vi virkelig meget blevet stakket på sig meget. Ja, og det er kun os. En for grøn og en for... Der var akkurat der en aqua. Aqua, du er pisse til ham.
Min lækker vildt meget. Ej, jeg døde også. Det er tumpetænd. Mange aqua de der. 2. Okay, han går ind på mit igen. Skal vi ikke gå over og prøve at nakke den? Nej, Frederik, jeg har et dirsvær til mig i min kiste. Jeg kan lige købe et dirsvær. Hvis du bare lige kunne skaffe 2 emeralder, skulle jeg lige købe. Okay, jeg prøver. Jeg køber lige. Prøv bare at købe på de nærmeste. Ellers havde vi også det der. Jeg ved ikke, om jeg bare skal tage en bue. Hvad siger du? Jeg køber lige gaps. Og vi har også fået op på der. Det er ham der hackeren. Han hacker. Hvad? Han hacker ikke. Har du 16? Okay. 16 hvad? Jeg har 4. Jeg vil hellere have den her. Det er pænt eller hvad? Nej, ja, det er bare en bue. I næste video skal jeg nok regne med, at der kommer en ny pack fra mig. Der er en power 1 bue for det. Jeg kommer tilbage med 2 emeralder. Super, så kan du købe et dirsvær. Der ligger 3 her, der ligger 3 her. Det er morgen, vi er optaget, så jeg er lidt træt. Okay, jeg kan købe et dirsvær. Dog is the feeling. Not make a child. Energy of one man. Vi kan faktisk holde rimelig langt ud. Det kan være, vi vinder ikke over ham. Nej, det stør vi. Jeg vil lige se deres seng egentlig. Det kan jeg godt se. Den kan jeg godt se. Men der ligger 2 emeralder hvert sted. Og vi klipper lige, når der lige er kommet noget spændende. Så det endte så med, at jeg er døde, men Frederik han er stadig i live. Han er herovre. Kan du lige følge mig? Jeg sætter mig lige hurtigt min FV ned. Ja, det er en god idé. Fordi det er så vildt, vi har taget noget. Hvad er det for en silverfish? Er det din? Det er Aquas! Det er Aquas. Dræber dem! Det er godt lavet. Sådan der. Det var meget sjovt. Aquas silverfish er der. Du skader mig ikke. Du får mig ikke. Er der nogen i helvede for mig? Nej. Hvor Jeg venter til sådan lidt. Tror jeg, jeg gør. okay, jeg tager lige til jer. Nej, der er en herovre. Aqua er herovre. Okay, der er okay. De havde vasket deres rimelig godt. Det er godt. Hvor er den emerald her? Er det i min? Er det i min? Nej, det er Aquas. Skal vi se, hvad der er i min hånd? Ja. Der var godt nok en emerald. Der kan bruge 8 emeralder til. Det ved jeg ikke. Yes. Hvor han der grønt der. Det er Jordan. Han er over på sin ø, den er bare blokket sig inde. Hvor er grøn? På grøn. Enderpearl! Nå! Jeg tror, det er fældet. Hop udover. Okay, kom nu. Okay, du kunne faktisk godt få kørt et sted. Jeg har tjent 1 million. Jeg kan så over på hver grøn. Kom så Frederik, du kan vinde det. Ja, jeg kan. Ja! Der er emeralder. Det er det godt. Nej, du ikke lide Aqua? Det er okay. Så er det ikke der. Hvor er grøn? Der. Jeg prøver over til grøn. Okay, du skal lige derop, så kan du lige til Kan rødens han godt trappe. kigge? Ja, han har det samme som dig. Du skal ikke have på midt. For det er en dune der. Enderpearl.
vores? Nej, det var hans. Hvorfor går den ikke så ikke på dig? Det havde det gjort. Jeg vidste ikke det lige. Okay, op på der. Okay. Ej, var det en kamp af typ. Den ene står og bogspammer. Ej, hvor vildt. Haha. Oh shit, nej, shit. What the fuck? What the fuck? Nødvendigt. What the fuck? Det er Jeg ikke skyder mig blandet. sikkert nu. Ja. Han lukker af. Du fik ham. Ikke ham. Nej, luk af. Nej, det er en anden vandskrål, den er ikke lukket af. Nej, shit. Fuck det. Okay, så vil vi sige tusind tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe. Hej.